Jeg hedder Jens. Jeg hedder Cecil. Cecil og jeg mødte hinanden i Paris for 3 år tilbage. Og det startede som et bekendtskab, som senere udviklede sig til et kæresteforhold. Og som så nu har udviklet sig til et businessforhold / kæresteforhold. Et samarbejde. Samarbejde. Ja, et kreativt samarbejde. Jeg tror, europæisk design er kommet meget frem i tiden, så jeg tror helt klart, det er en fordel at være et europæisk brand. Der bliver set rigtig meget på skandinaviske designer i øjeblikket. Men forhåbentlig er det at udvide brandet og blive endnu større og ramme endnu flere markeder, både inden for EU, men også især Asien, synes vi er et interessant marked. Det kan være, at København bliver for lille på et tidspunkt. Jeg tror, det er vigtigt at være realist, når man er iværksætter. Jeg synes, man ser mange designere løbe i sådan et hamsterhjul, hvor de ikke rigtig kommer nogen vejen, fordi de ikke er realister, men de er for optimistiske hele tiden. Ja. En af de vigtigste grunde til, at man skal stemme her under EU-valget, er, at vi har muligheden for at gøre det. Og som iværksætter, der er det helt klart et must. Ja, det er vigtigt at give sin stemme til kende.